Hej og velkommen til en episode fra Nathan med Jonas Gaming. Jonas Gaming, du hedder fra nu af Jonas Gaming. Wow! Så filmer du lige på min skærm. Vi har glemt alt. Ja, det skal nok få det tilbage. Se lige min smarte kostume. Er ikke bare lækker? Du giver mig det tilbage? Ja, jeg skal bare lægge det. Ja, undskyld. Vi har glemt Anton. Jeg lægger det her. Ja, Anton han er også med. Anton. Hey, jeg havde ikke noget edderkopper. Anton han er bare dum. Min cobblestone. Hvor fuck går du hen? Fjok! Min cobblestone. Ja. Det er ikke mit fat. Yay! Du satte mit hoved, din menneske. Det er mit hoved. Hallo, det her skal være vores væg med hoveder. Nej, det er mit hoved, det der. Nej, hallo, vi skal have et væg med hoveder. Jamen, du må ikke tage mit hoved. Så sæt det Det på. er mit daglige hoved. Nej, det skal være her. Det skal ikke være dernede. Men det skal heller ikke være nogen steder. Det er mit. Nej, hvorfor satte du en TNT-blok? Lad være! Ui, så vil jeg have en TNT-blok. Bare skaf et hoved. Det er vores hovedsamling. Ja. Du skal også filme på min. Du skal sidde med den. Ej, du vil være nok til at filme på. Har du overhovedet noget træ? Hallo, hvad laver du i profis? Nu er det ødelagt, det er under. Jo, du har. Så render jeg med Nej, hallo, nu kan det grief. Hallo, lad nu være med at spille dum. Hallo, lad nu være. Få sat det på igen. Har du prøvet at se, hvor meget der... Nick, hvad er det? Få sat det på igen. Der er jo gået mega meget i stykker af vores hus. Mm-hmm. Det startede med at være en lille bitte eksplosion, og se hvad der er sket, mand. Kun på grund af dig. Jeg er ude på monsterjagt. Hallo Anton, kom nu op og reparere det. Jeg var på monsterjagt efter nogle hoveder. Det var han ligesom i gang med. Vi skal ikke bruge særlig meget træ, vi skal bare bruge en lille smule. Det tager vi heller aldrig skade med lidt træ. Hvorfor har du lavet det der? Hvad? Det er jord. Hvorfor? Okay. Jeg er i gang med at sætte æggetræer. Tilbage. TPS. Ja, jeg fik et creeperhoved. Hey, vi fik et creeperhoved. På grund af mig. På grund af mig. På grund af mig. På grund af spil. Okay, luk lidt røven op. Det er mig, der syrer det her spil. Det er mig, der er præsident. Du er kun vicepræsident. Ja, men jeg har så alligevel også lov til en del. Ja. Men jeg bestemmer stadig over dig. Ja, men luk. Luk ikke op. Altså, luk. Prøv lige luk. Ja, ikke op. Baby. Hallo, vicepræsidenten, han taler lige også, så luk. Sådan, det passer lige Et creeperhoved til. Ja, vi har 2 creeperhoveder her. Ja, så kan vi få en stor væg med creeperhoveder og zombiehoveder og hvad nu. Nu har jeg også et zombiehoved. Jeg vil have et forhoved. Kan man ikke få det? Jo. Et hvad? Forhoved. Jo, det kan man godt. Det kan jeg I ikke. et mod. Jo, i mod. Men der er en eller anden... Der er også sket et eller andet med hernede. Nå, ja, det er jo, du kan. 3 creeperhoved. Hvem var det nu? Anton. Det var en creeper. Nå. Var der en creeper over os? Ved siden af dig. Nu kan man også... Hvad? Ja, vi filmer. Det er lort, det her. Se. Man må ikke kigge herned. Nu har jeg også et skelethoved. Hallo, hvordan kommer vi nu op, smarte? Hvad? Ja, der hvor du lavede den der skrant, det var ligesom der, vi havde minen.
Der hvor du lavede det der stenhus. Det er ligesom der, vi havde minen. Nej. Jo. Nej, det var det ikke før. Det var det seriøst, ikke? Altså, den ligger lige ved siden af, hvad nu, min minifarm. Okay. Så gør vi sådan her. Så er der en magic room. Magic indgang. Og jeg har fundet sådan en af de der tingester. Hvad for nogle ting står? Hvad? Nå, Enderman. Nej, men det der... Jeg skal lige droppe den Ja, Jonas, du har en kiste fyldt med dig. Hvad for nogle Ja, det har ved du? jeg. Dem der. Ja, det er helt ud. Ja. Ja, det har jeg ikke gjort. Sådan en. Nej. Det har jeg haft. Nej. Det er ikke altid, der er noget. Det har jeg lige gjort. Nå. Jamen, du har ikke gjort særlig meget af det. Jo, det var sådan, der manglede. Ja, det var alligevel ikke så meget, vel? I den her bane er det jo ikke særlig meget. Prøv lige at se vores mine. Ja, den er bare... Fuck, du har crashet. Den er bare awesome. Jeg var mega crashed. Ja, jeg har også crashet sådan lidt. Recrashouted! Og ja, der er lige 3 af de der tingester. Skeletter? Ja, skeletter lige ved sådan en anden. Ikke det der tingester. Nej, du må ikke drille mig. Jeg har en enderperle. Du er en perle. Nee. Jeg er slet ikke i gang med at crashe. Nej, lad nu være. Du er en død busk. Du er en død tidsmand. Du er en død tidsmand. Tom tidsmand. Hvorfor er du en ørken, Nathan? Eller Jonas, hvis du skal se en god film, så skal du se den på Du kan også næsten. Jeg har filmet i 7 minutter. Hvad? Jonas, Ja. hvis du skal se en god film, så skal du se Suhan. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi taler om, men vi taler vel om en god film. Ja, det skal også være dårligt. Au! Ja, den tog han på. Hvad? Ja, ja. Nu skal du ikke springe noget TNT. Nej, Netflix. Ja, det var bare sjovt. Så tager vi til Mexico. Jeg har fundet den. Jeg har fundet den. Yes! Jeg har fundet pyramid. Hvad for noget? Jeg har fundet Han har den pyramid. fundet de der kæmpe baser, hvor der er diamond og sådan noget i. Pyramid. Nå, centrum. Ja. Centrum. Og vi har da også en centrum i her. Det er også lige ved at Jeg skal lige først have En sådan. Prøv at se det. Bum. Super breaker. Sådan. Ja, vi kunne egentlig godt bruge uld. Du tager bare den hurtige vej ned. Ja. Vi kunne egentlig godt bruge en plade. Jeg var mega tæt på at komme til at hoppe på den her plade. Lige før. Ja. Ja. Faktisk. Jeg har et skelet. Skidetøffe. Jeg har så et zombie. Hvad fik du i den? Den første... Baby. Go my baby. Hvad fik du? Hvad fik du? En diamond Jeg fik også? lige den her. Og den her. Fik du eller Ja, det er ikke en ret. Jeg er Det er lige det der ned diamant til... noget. Jeg fik lige 9 diamonds. Ja, Pas mig. så slutter vi første episode.